Det man kan se på videoen her, det er, at jeg står hjemme hos mig selv og kigger lidt på mit hus og tænker, det kunne da være, at jeg skulle have en carport her. Man vil kunne se, når man zoomer ind, at her der ligger en tracker. Jeg har selvfølgelig scannet, da jeg sad ved computeren, så scannede jeg den QR-tag ind, og så fik jeg lagt 3D-modellen over på min tablet. Og det betyder, nu kan jeg gå hen til trackeren, og så kan jeg samle carporten op fra trackeren. Og så selvom jeg egentlig bevæger mig noget væk fra den, så holder den egentlig sådan rimelig fast i, hvor den er. Og så vil man kunne se den 3D-model derpå. Jeg går hen og henter den. Så har jeg carporten lige midt her i billedet, og den er selvfølgelig for lille, fordi nu hentede jeg den hen ved trackeren, og så gik jeg længere væk, og så skal den selvfølgelig se lille ud. Men for at få den til at nogenlunde passe i størrelse, så jeg kan prøve at se, hvordan det ser ud, så kan jeg simpelthen bare forstørre, ligesom man er vant til at gøre på sådan en mobil enhed her. Jeg zoomer lige ind. Når jeg så har et billede af min carport, som jeg tænker, sådan her tror jeg da godt, jeg vil have den skal se ud. Den står der fint her, og så kan jeg da vise den frem og sige, var det egentlig sådan, jeg lige tænkte, den skulle se ud. Så kan jeg tage et billede af den. Og det her billede, det kan jeg enten vælge at sige, at jeg vil dele. Det vil sige, så kan jeg sende den per e-mail, eller uploade den til Facebook, eller et eller andet. Jeg tror bare lige, at jeg vælger at gemme den lokalt på min tablet. Så kan jeg altid lægge den over på computeren og gøre et eller andet med den senere, hvis jeg vil. Når jeg så har min tablet herude, så kan jeg faktisk gå ind i carporten, så man kan faktisk se selve samlingerne på carporten. Så nu står jeg faktisk inde i carporten og vil kunne kigge op og se, hvordan taget det er samlet.